Ja, men altså, jamen jeg synes, jeg føler mig foranledet til lige at fortælle om i forhold til kampen i går, da der var lodtrækning i Göteborg, da vi trak Kroatien. Det kan jeg huske, at der meldte jeg ud bagefter, og nu synes jeg, at alle danske håndboldfans skulle se at få købt en billet til den kamp mod Kroatien, fordi nu vil vi gerne for en gang skyld have hjemmebane mod Kroatien. Og så er der jo blevet gisnet om, hvor mange danske tilskuere, der så ville komme til den her kamp, om det nu var 7,5, 8 eller 9.000. Der var 11.300 i går, så vidt jeg kunne se, var de 11.200 danskere. Så det var jo en helt enorm oplevelse for os. En oplevelse, som man måske kan sige stemningsmæssigt, og med det rygsted, vi nok ikke får større, fordi til de næste kampe vil der jo være en del flere af forskellige nationaliteter i hallen, og der vil sikkert være rigtig mange danskere stadigvæk, men der vil jo da også være mange svenskere. Vi håber selvfølgelig stadigvæk også på, at de sidste mellemrunde kampe, som endnu ikke er udsolgt, at der er en masse danske fans, der kommer og bakker os op der, fordi det betyder altså meget. Vi spiller på absolut maksimum med det tryk, der bliver lagt i ryggen på os. Nu skal vi så videre til mellemrunden. En mellemrunde, som jeg jo sådan hele tiden har set frem til mod spænding, med spænding i forhold til, hvor mange point de forskellige hold over for den anden halvdel fik med over. Og man kan jo altid diskutere, hvad der er godt eller skidt, og hvad der kunne være sket, men vi bliver jo nødt til at tage udgangspunkt i den situation, der er nu. Og jeg synes faktisk, at kampprogrammet er ideelt for os. Jeg synes, det er ideelt at møde Polen i den første kamp. Det bliver så en meget, meget afgørende kamp. Men det er super. I den anden kamp har vi så Argentina. Anden kamp på 2 dage. Argentina har et smalt hold. På nuværende tidspunkt tror jeg, at de er ved at være trætte. Jeg tror også, de er meget tilfredse med, hvad de har opnået indtil nu. Og så i den tredje kamp, så har vi Sverige. Og der kan vi så have store forhåbninger om, at vi på det tidspunkt måske ikke har noget at spille for, hvis det er gået godt i de 2 første kampe. Så alt i alt, så er det et godt spilprogram. Som jeg har regnet ud, så skal vi have 3 point for at komme i semifinalen. 2 point for at være sikker på at komme til OL-kval, det vil sige blive blandt de 6 bedste.